45.000 tilskuere, som med rette kunne forvente den første titel til fransk fodbold, efter det man havde set i hvert fald i de foregående kampe. Ja, når det nu ikke kunne blive Danmark som europamester, så må det i hvert fald siges, at turneringen fik den rigtige vinder. Det var Frankrig og Danmark, der viste turneringens bedste fodboldspil, og så havde Frankrig altså en Michel Platini. Som ganske naturligt blev kåret som årets fodboldspiller i Europa igen, ingen var bare i nærheden af ham i den internationale afstemning. Sejren indbragte i øvrigt ham selv og holdkammeraterne 1 million kroner til hver mand. Den danske succes gav jo et også bonus for Dansk Boldspilunion. Over 6 millioner kroner lød checken fra de franske arrangører på, som Danmarks andel af både entré-reklame og tv-indtægter. Men der bliver også god brug for pengene, for vi skal jo videre, og næste mål hedder dansk adgang for første gang nogensinde til en slutrunde om et verdensmesterskab. Det bliver i Mexico 1986. Og her er kvalifikationskampene allerede begyndt. Danmark er i pulje med Sovjetunionen, Schweiz, Irland og Norge, og to hold går videre. Norge er jo en nation, som vi i fodboldsammenhæng ikke har den helt store respekt for, men de er altid farlige, når der står noget på spil. Det var Norge, der var Danmarks første modstander i Københavns Idrætspark den 26. september. Og det var et dansk hold uden Søren Lerby og Frank Arnesen, der skulle forsøge at følge rytmen fra Frankrig op. Og Danmark begyndte godt. Vi kommer ind i kampens tredje minut. Jan Mølby, der fik, så var vinklen måske blevet for spids. Det tør nok siges, at det var en såkaldt arbejdssejr over Norge. Men 1-0 betød der i hvert fald 2 point, og det første vigtige skridt taget på vej mod Mexico. Næste skridt skulle tages 3 uger efter, denne gang på udebane i Bern mod Schweiz. Schweiz havde ligesom vi slået Norge 1-0, endda i Norge, og stadig uden Frank Arnesen og Søren Lerby lignede det problemer for danskerne i Bern. Vi kom ind i kampen efter godt 12 minutter spil, hvor Danmark har fået frispark.